I dag i studiet, en komiker, der er taget på tur med sit måske allerbedste show indtil videre. Og så skal vi møde en person, som nægter at have beskyttelse på i toget. Og så har jeg ingen anelse om, hvad der sker ellers. Alt er intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Ja, du har været væk en uges tid, kan jeg forestille mig, for det er jo en hel uge siden, vi udkom sidst. Mit navn er Gro Harlem Brundtland. Det har jeg heddet. Mit navn er Ennio Morricone. Og vi har jo lige en ting, vi skal igennem, før vi møder vores mageløse gæster. Og jeg er nødt til at fortælle dig, at mageløs betyder ikke det, du tror, det betyder. Fordi jeg troede, det betød det, jeg troede, det betyder. Men det betyder faktisk noget andet. Men vi har lige, vi skal... Får vi en forklaring på det, eller... Ja, det er fordi, jeg troede, mageløs betyder noget, altså ligesom fremragende. Ja. Men det betyder det faktisk ikke. Nej. For mageløs kan også være negativt. Det kan betyde, at det var mageløst, det er elendigt. Ja. Og det kan jo ikke være fremragende elendigt, men det kan godt være mageløst. Okay, så der skal et adjektiv på, der skal... Ja, præcis. Ja. Men før jeg... nu har du hørt stemmen, hvem der er. Og nej, du siger, men det betyder ikke så meget, fordi de har også set det på podcasten, og de downloader det. Det har de ikke. Det står alle mulige steder. Ingen, der kan genvende det. Men det, jeg leder efter lige nu, det er, fordi siden tidernes morgen har lytterne sendt bibeltidsserier ind, de falder over, som de godt kan lide. Okay. Og det har vi gjort hver eneste gang i 6 år. Og der blev sendt lidt ind her af Mathias Elers Norup. Det er fra... Johnny Partons lejlighedssang til hønderne, Sydende Mosebog, paragraf 2, styk 10. Og der skulle svungne savn på ny sjuskes som kromutters fødder i futterne, og fader paters nytte med tuscherne kimsende datter disse vers. O, i malkerne af bulmeurt, fløjl mig nok endnu en spurt, som mit navn er Johnny Parton, hænkes hervest kongelig marathon. Og det er jo som sagt fra Svidende Mosebog, paragraf 2. Okay. Og det er et inspirerende vers, synes jeg. Jeg synes, det er... Jeg kan godt forstå, at det er blevet en bestseller. Ja, kan du ikke det? Jo. Altså, Andreas Bo, velkommen til dig. Tak. Og det er jo faktisk første gang, vi lige så snart med, ganske kort. Det er første gang, du er med i selve podcasten, Brian. Ja, det er det. Du har lavet det på tv. Ja. En eller to gange eller et eller andet. Ja. Og du har ikke heller ikke været at gøre det live sådan noget? Nej. Nej, ikke endnu. Så du er en slags jomfru her? Ja, jeg er jomfru på den her, den her del af konceptet. Ja, for du har prøvet andre ting, kan man sige. Nej, det har jeg heller ikke, men jeg ville så gerne. Og så tænker jeg, skal jo starte et sted. Så tænker jeg, podcast, det er et godt sted. Ja, men det er der, jeg startede også. Ja, ja. Så. Grunden til, at jeg har inviteret dig ind, det er jo fordi, at for det første, fordi du er en stjerne. Og du ved, der er kun stjerner med i det her show. Det ved jeg. Ja. Ja. Men nu spurgte man måske lige grænsen med mig her i dag. Man krasser lidt i at udvide vennekredsen. Ja. Fordi jeg er jo andet end en stjerne. Hvad er det for eksempel? Faktisk, jeg er fritidssejler. Er du fritidssejler? Ja. Og så du sejler, du er fri, for eksempel? Ja, kun når jeg er fri. Og du får ikke penge for det? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Jeg kunne du? Altså kun, hvis nu har vi et scenarie. Ja. Jeg, zombieapokalypsen er brudt ud. Jeg skal flygte med mine børn til en ø. Ja. Jeg kan ikke sejle, skal jeg fortælle dig. Nej. Men min ekskone og hendes nye kæreste har en sejlbåd. Ja. Hvad nu, hvis jeg skaffer mig af med de to? Ja. Og prøver mine børn og dine børn på sejlbåden? Ja. Kan jeg så hyre dig til at sejle den båd sikkert til en ø? Til en ø, for eksempel. Der vil jeg så nok sige, at jeg tror, jeg ville være bedre til at skaffe din ekskone og hendes nye mand af vejen. Jamen det skal vi så snakke om bagefter alligevel. For jeg kan ikke, det er kun motor, jeg sejler. Jeg har ikke taget det, der hedder duelighedsbevis. Nå, men der er en lille motor på os. Ja, men så kommer det til at tage lang tid. Fordi det motor, der er på de der sejlbåde, de rykker altså ikke voldsomt. Nej, det mener vi, det er bare til at parkere den, ikke? Jo, præcis. Jeg har haft en i år sejlet i havnen. Jeg har haft en pornospeedbåd med wow. to gange 240 hestes motor. Hvad for noget? Og to gange to, det bliver fire. Der var altså kun to. Men det var sådan med... den kostede 4.000 at fylde op med benzin. Og så går man lige sejle ud af havnen, så begyndte den at sige... Skal du fylde op igen? Men det er rent Miami Vice, er det ikke det? Jo. Det var med hvide imiterede lædersæder og fadelsanlæg og så videre. Og en krokodil nede i. Ja, jeg siger, ja. Hold kæft, for må det have været fedt. Det var kæmpe fedt. Altså livsfarligt, men fedt, ikke? Jo, og så var den altid stykker. Der er det der, jeg skal til at sejle med rigtig sejl, det gider godt lære. Der er den der gamle historie, der hedder, der er to lykkelige dage i en bådejers liv. Den dag, man køber den, og det er der, man får den solgt, ikke? Ja. Så det holder sig faktisk ikke. Altså det er, og især i det danske klima, hvor der er, du ved, hvad hedder sådan noget,
fugter og så videre. Altså, ja, der er fugt i klimaet. Ja, og bådene bliver grønne, altså. Ja, ja. Så. Men jeg skal i gang igen. Det er hyggeligt. Det er fandme dejligt. Den der ene dag, hvor alting lykkes, hvor motoren virker, og det er solen bager, og man hopper i vandet og kravler op igen og spiser en rejemad og kommer hjem og solskoldet på næsen. Ja, de 24 timer om året, det er, ikke? Ja, præcis. De gør de andre, jeg ved ikke, hvor mange timer på året, hver. Altså, det er mange flere. Det er mange flere timer. Det tænker jeg, det er. Ja, ja. Jeg tænker på, at det er godt til den ene dag, og så er det godt til det, altså præcis når man skal flygte, ikke? Altså når zombierne kommer, eller der er hyæneinfestation, eller et eller andet, om bare skal væk. Ja. I al hast, ikke? Ja. Men grund til, at jeg har bidt dig på, du er lige landet fra Bornholm, og hvad var det, du lavede på Bornholm, kan jeg så fortælle dig? Eller kan jeg spørge om det? Ja, det må du gerne. Jeg var over at spille mit show, Skarp, i Rønne, på Musikhuset, på torvet i Rønne, og fantastisk oplevelse, og det er jo dejligt, at man lige kan flyve derovre. Og det er jo grunden til, at vi faktisk skal snakke om dig nu, det er fordi, det er på grund af Skarp. Ja. Skarp er et, du har lavet severale, det kan jeg ikke sige på dansk, tror jeg. Adskillige, kan man sige på dansk. Ja, det... Adskillige one-man-shows igennem tiderne. Ja. Det her har jeg lavet mig fortælle af folk, som kender dig. Blandt andet min gamle nabo, der var inde og se, der hev fat i mig for nylig. I Kalundborg? I Kalundborg, faktisk. Ja, ja, ja. Han var forbi, jeg har aldrig været noget post, for jeg har lige flyttet. Så sagde han, Brian, kender du Andreas Bo? Og så sagde jeg, ja, PFR, jamen, vi har mødt ham nogle gange. Så sagde han, mig og konen har lige været inde og se hans nye show. Ja. Det var Glostrup, hvor fanden var Holbæk, eller hvor det var. Nå, okay. Og han sagde, at de havde begge to pisset i bukserne fra start til slut, og det var det bedste, du nogensinde havde lavet. Wow, hvor dejligt. Og så sagde han, det skal du kraftedeme se, det skal du kraftedeme se, Brian. Og så sagde jeg, ja, jamen, okay, så må jeg hellere se det. Og så kom jeg knap nok ind i mit hus igen, før han har sendt mig alle mulige links til ting, du har lavet. Så det var en ægte Kalundborg-fan, du har der. Hvor dejligt og sjovt, fordi jeg mener faktisk lige, at have spillet Kalundborg, det har jeg. Det har du jo. Så jamen, det er sjovt, det er sjovt. Jamen, det havde ikke fået billetter til det show. Det var meget, det var en frygtelig historie. Nej, okay. Nå, det er også, der er jo det her halvøje øjeblikket, men man ikke må lukke så mange ind. Ja, så, lignende, det er fint. Ja, ja. Men Skarp, det nye show, som du stadig er på tur med, og som jo åbenbart er det bedste, du nogensinde har lavet. Ja, det er der sgu mange, der har sagt til mig, det må jeg sige. Men det kan også hænge sammen med, at de tidligere virkelig har været dårlige. Nej, det lykkedes meget godt. Altså også det, for det første gang laver jeg et stand-up show. Altså jeg har altid haft noget med, du ved, videoprojektioner. Jeg går meget op i det der med, at jeg jo stadigvæk er parodister og alt det der. Så der skal være lidt musik, og der skal være det der. Det er rent faktisk, altså det er stort set en time og 10 minutters rå stand-up. Ja. Og så slutter jeg af med en sang. Og ingen videoskærmer, ingen ret mange tricks osv. Ikke noget happen-good med. Og det er der åbenbart noget, jeg skal blive ved med på den måde, men også at jeg har godt lide det, og så er det faktisk hårdere end det, jeg er vant til. Er det, altså, det? Ja, det er det. Fordi jeg er jo ikke sådan som alle de andre stand-upper. Jeg er jo sådan en gøjler, entertainer, revykaj, ikke? Ja, du er ikke så barsk, som vi er. Ja, det, så sej. Nej, det er mere det, det er det der med, mere det der med, at jeg har ikke de der dogmer ned over mig, at sige, du skal bruge en mikrofon, og du må ikke bruge andet, fordi så er du... Okay. Så er du en taberrøv. Jeg har altid sagt, at hvis folk griner, så tager jeg løstænder på. Jeg gør alt, hvad jeg er ligeglad. Mm. Men det der med at stå og skulle balancere med bare rå tekst, og publikum, mærke publikum i salen i en time, og det bliver man simpelthen lidt mere udmattet af, end at bare synge sang, og så sætter vi lige en video på, og så videre. Ja. Men nu er du også, jeg kan forstå lidt mere udmattet, fordi jeg har jo selv kun lavet et one-man-show i mit liv, og det var sådan noget med, jeg ved ikke, 12-15 jobs eller sådan noget. Mm-hmm. Du er ude på lidt flere jobs, ikke? Jo. Hvor meget laver du i alt? Jamen, jeg får kun lov til at lave 50 den her gang. Jeg plejer at lave det dobbelte. Nå, men det er jo... Det er faktisk en forholdsvis lille tur, ikke? Jo, for mig er det stadig ikke. Du kan ikke kigge mig i øjnene og sige, at det er en forholdsvis lille tur, når jeg lige har sådan, at jeg kun har lavet 15 på min tur. Nå, men det kommer an på, hvad... Altså, de der... Altså, der er jo nogen... Altså, hvis Niels Havsgaard, eller hvad fanden det er, Ørken Sønder... Ja, Stockholm skal, eller... Ja, lige ja. Præcis. De skal sælge det. Altså, jeg plejer også at lave de der 100-110 shows, men jeg kom jo, min billetsalg gik i gang, altså på det, jeg troede var det bedste tidspunkt, jeg tænkte corona, det er langt overstået ved det, men jeg har jo ramt lige, så Havsgaard og for eksempel Stockholm, de har solgt deres billetter inden corona, mm-hmm. så de skal ud og spille 35.000 shows for at få gennemført alle de der billetter, ikke? Ja. Og lige nu er markedet jo altså lidt mere i stå, ikke? Men altså, der kommer folk, og det er hyggeligt og så videre. Og det er jo faktisk meget sikkert, altså, det er ikke de her, der er jo ikke nogen smittekilder, der er påvist i kulturhuset, fordi vi sidder alle sammen og kigger den samme vej op, og der er afstand og alt. Ja, man har masker på, når man går ind og så videre. Ja, ja. Ja, balsameret i sprit og så videre. Ja. Men sådan er det. Og jeg kan ikke, du ved, jeg kan ikke udvide og selvom det er blevet godt show og så videre og godt modtaget, så kan jeg ikke udvide, fordi alle sale frem til år 2035 er jo bestilt på forhånd. Alle dem, som har fået aflyst, de går bare og venter på at komme i gang. Ikke? Nå, man kan sige, den, der så er heldig nok til at have fået billet til det her show. Ja. Der er stadigvæk pladser, vil jeg lige sige. Jamen, det er der vel lige for sig, ikke? Fordi folk er... Jeg har jo lige kommet hjem fra en ret hurtig Brian Mørk Show-tur.
Og det vil jeg mærke til, at der er mange mennesker, der er, du ved, lidt nervøs for at købe en billet, for at høre, du ved ikke, om showet bliver sådan noget. Helt vildt. Og det kan du også mærke en lille smule, eller hvad? Ja, fordi at så er der hele tiden restriktioner, og de her skræmmekampagner, som kører i aviserne i alle mulige sammenhæng, du ved, det pisker sådan en stemning op, der hedder, at nu siger man, nu er der nye smittetal, og nu er den op på 500 eller andet. Og så siger folk, uha, og så vækker det, kommer der nogle restriktioner. Hver eneste gang, at Heunicke har været at lave en restriktion på et eller andet, så får jeg 40 i indbakken, der hedder, bliver det gennemført, bliver det gennemført, bliver det gennemført. Og det betyder jo, forståeligt nok, at folk venter til et kvarter før med at købe billetter. Og det er jo anlagt sådan, at eftersom jeg kommer og spille for en halv sal, så er det lagt sådan, så kan jeg spille 2 forestillinger på samme aften, ikke? Ja. Men vi kan ikke nå at arrangere forestilling nummer 2, når folk først køber en billet et kvarter før. Nej. Og vi gennemfører altså. Jeg gennemfører, så folk kan sgu roligt komme. Hvis de gerne vil se det, så kan de roligt komme til billetlugen der. Jeg tror ikke, at der bliver restriktioner der, fordi det er simpelthen, folk går ind med masker, ligesom at gå på café. Altså, folk går ind med masker, og så sidder de i samme retning. Og eftersom, at man ikke griner, når et show med mig, så kan man ikke. Man kan ikke udlede sekret, for der er sådan set ikke noget. Det er nærmest, folk de suger mere luft ind. Hvor er det fantastisk at tænke på, at der er ingen, der udleder sekret under mine shows. Nej, der er ingen tårer, der er ingen spyt, der er ingen følelser. Det er nærmest. Så du kan stadig ikke til din kære i hånden og gå ud og købe billet til det, der har været Andreas Bos bedste show. Og det er faktisk det, jeg gerne vil spørge om, ja. I skarp, ikke? Hvordan kan du efter at have lavet en håndfuld shows? Eller hvor meget, hvis du nu har lavet? Det er mit fjerde, det her. Det er fjerde, så det er næsten en håndfuld. Lille håndfuld. Ja. Hvis man er et æren, har de en tommefinger? Det er jeg ikke sikker på. Det ved jeg heller ikke. Men det må det næsten have. De er jo meget, de bruger hænderne rigtig meget. Finger amputeret, så kan det også være det. Ja. Ja. Hvordan kan det være dit bedste show? Hvordan kan du gøre det bedre og bedre? Det forstår jeg ikke. Noget af det, der holder mig fra at lave et til show, det er, jeg er nervøs for, at det ikke bliver lige så godt, som det andet, jeg laver. Og det sidste, jeg lavede, var ikke fantastisk. Mm. Men hvordan kan du lave noget, der er bedre og bedre? Det forstår jeg ikke. Hvad har du gjort anderledes? Jeg tror, at det, at det ved jeg jo heller ikke. Sådan er det jo. Altså, nogle gange så rammer man. Det er ligesom en komponist, der laver 20 sange, ikke? Og så lige pludselig laver han et verdenshit. Sådan kan det jo være, altså, at man, altså, som Bamse sagde i sin tid, hvis man vidste, hvad der var et hit, så skrev man for helvede ikke andet. Altså en hit, det ved man jo ikke før, at den rammer. Så kan man få en fornemmelse, og heldigvis er det også sådan. Men jeg tror, jeg har gjort det den her gang, at jeg, forskellen på mine tidligere shows er, at jeg har altid haft den der, du ved, jeg synes, jeg er enormt sjov og god, så også når jeg har været på Cirkusrevyen, så går jeg sådan ind, og du ved, så når Lisbeth Dahl, hun skulle instruere mig, så sagde jeg, jeg skal have noget kaffe, jeg har lidt hovedpine nu, og så videre. Og sådan var det også på Live for Bremen, jeg gider ikke blive instrueret, og jeg gider ikke øve mig. Jeg har sådan en fornemmelse af, at det går sgu nok, og så står jeg for en publikum, og så synes jeg, det er fedt sådan at lirke den frem, hvordan det går, og så videre, ikke? Og det betyder også, i Cirkusrevyen, der har vi jo, når vi har premiere, så 4 dage før premieren, der spiller vi for publikum for første gang, og det vil sige, der er minimalt, du kan nå at lave om. Og så er det bare ærgerligt. Altså, hvis det er sådan noget lort, så har du bare 120 forestillinger foran derude i Cirkusrevyen, som ikke er gode. Altså. Så det er selvfølgelig en stor risiko. Og så har jeg også lidt lavet mine shows, for jeg ved, det her bliver sjovt. Man har selvfølgelig en intuition, man har en fornemmelse. Men denne her gang ville jeg sige, nej, det skal helt råt. Ingen hjælpemidler, ingen videoskærme, ingen store rekvisitter, osv. osv. En simpel lille scenografi, og så bare jokes. Og det har selvfølgelig betydet, at jeg har testet som aldrig nogensinde før. Altså, jeg har lavet 20 testshows, hvor jeg simpelthen har prøvet vidigheder af på diverse testshows steder, som der er. Og hele tiden gået tilbage og sagde, nej, den kan lige nulle os om, og den skal lige sådan og sådan og sådan. Og så forsøgt at lave, komme fra A til Å i et emne, altså som er de sociale medier i det her tilfælde, og vores opførsel på sociale medier, eller hvordan man overlever på de sociale medier. Og det, jeg tror, det er det, der er forskellen, at jeg simpelthen har sagt, nej, vi skal der og der, og det her, jeg synes, det på papiret var det skide sjovt, men lige ud for en publikum, at det simpelthen bare ikke skal. Det er det der med at øve sig, ikke? Det der med at rent faktisk at teste, om tingene er sjov først. Det er en ting, som jeg ikke gjorde mit one-man-show. Først gang jeg opførte mit one-man-show, var det premieren. Ja. Og så tænker jeg, det bliver først nogenlunde godt efter show 6, eller sådan noget, ja. Når det sad inde bag. Og så folk sagde, jamen Frank Vam, han lavede show samme år som dig, og det var som om, hans show var bedre end dit, Brian. Og så spurgte jeg ham, og så viste det sig, at han havde skrevet, han brugte et år på at skrive sit show, og et år på at øve det. Mm. Så jeg, nå, det er sgu det, der er det smarte. Og det er det, du har gjort. Ja, altså, ja, det har jeg. Jeg har simpelthen tænkt, nu, i bund og grund, så sagde jeg for lang tid siden, jeg har altid, uanset hvad jeg har lavet, altså, jeg synes, jeg er en udmærket komiker, men jeg har altid for dårlige anmeldelser. Altid, jeg får altid at vide, man, og det gør jeg anmelder efterhånden. Det er mere anmelderi efterhånden, ikke fordi vi skal snakke om det, men det er efterhånden mere selvpromovering, end det er en anbefaling til publikum, eller det modsatte. Altså, anmelder er jo bare
se mig, hør mig, og så skal de skrive sjove jokes på, hvad de nu siger. Det har intet at gøre med en anbefaling af teater eller comedy længere. Og fint nok for det, sådan er der mange ting, der er, at det er mere kliksultent, end det er oplysende. Og fint nok. Men så tænker jeg, jeg kunne egentlig godt tænke mig at lave et show, som blev godt anmeldt. Altså, det vil jeg simpelthen, altså, for at sige, det er begavet, det er dybsindigt, det er sådan og sådan og sådan. Og det satte jeg mig for, så jeg vil gerne lave et show, som fra A til O er tænkt igennem, det har noget substans, det har noget halløj. Og den eneste, der sådan set nogensinde har forsvaret mig i anmeldelse, det er ham, der hedder Henrik Palle fra Politikken. Ja. Så jeg lavede et skide godt show, og så glædede jeg mig simpelthen sådan til at få en anmeldelse af ham. Og så fik jeg den dårligste anmeldelse af ham nogensinde, hvor alle andre sagde, det her, det er fantastisk. Og så skrev han, det er ikke, og så, virkelig sådan nedladende. Og jeg tænker, jamen, hvor er det ærgerligt, altså. Så er du jo egentlig også bare en clickbaiter, altså, ja. Når du ikke gider det her. Så der mistede jeg sådan min sidste blå øjne på det der med, at anmelderi har noget som helst på sig. Fordi det er, det var sådan set, hvor er det irriterende. Jamen ikke, at de fleste anmeldere er vel også nu, sådan som jeg har forstået det, der er det ikke nok, at et show er hamrende morsomt. Det skal også være noget med, at halvdelen ikke er skægt, fordi det er noget med, at man kan klynke. Så du skal enten have et eller andet mentalt handicap, eller du skal have været udsat for noget krænkelse eller et eller andet. Så man kun griner af halvdelen af showet, og så resten af showet sidder man og græder. Og det har du jo ikke, ja. Nej, men jo, jeg har meget substans. Altså alle, som svarer mig på de sociale medier, skriver, hvor var det fedt, kæft, det var virkelig sjovt, men også noget at tænke over. Men det var en ros fra min side. Ja, men det er jo ikke, nej, det er jo ikke det der med, at så skal det også, jeg kan sgu egentlig også godt lide comedy, hvor som går lidt i mål en gang, ja. Det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt, men det er simpelthen noget med, at langt de fleste anmeldere, der findes herhjemme, det er det, der hedder køkkenanmeldere, det er nogen, som sidder ude i køkkenet og skriver for noget, for en hjemmeside, som ingen aldrig nogensinde har hørt om, men man kan bruge det, fordi de giver også stjerner, og så kan man lave sådan en hele side, der hedder 5 stjerner fra køkkenmontørerne i Tør Røvelse, og hvad fanden ved jeg, et eller andet månedsmagasin, hvad ved jeg, ikke? Ja. Og så er der de her, alle anmeldere er blevet sagt op, der er jo ikke anmelder mere. De er jo, så er der 2-3 dagblade, som har løst ansatte anmeldere, og så er der nogen, som gør det nærmest frivilligt, eller sælger deres anmeldelser osv. Og der er det jo altså bare blevet pop, altså det er jo blevet clickbait. Du kan se, hver eneste gang, altså Thomas Treve for eksempel, det har jo intet at gøre med en musikanmeldelse. Det er jo udelukkende noget at gøre med, at han er jo ansat til at skabe katastrofe i Royal Arena. Altså, undskyld, hvad skete der? Der røg en bombe? Nej, der var en, der spillede en forkert akkord, eller hvad ved jeg. Altså, det er jo helt latterligt. Og det er jo, sådan er det bare blevet. Fair nok. Men folk, der har set showet, siger, det er det bedste show nogensinde. Man kan stadig købe billetter til det rundt omkring. Hvor køber man billetterne hen? Er det, Det er Ticketmaster, og så er det... Ja, det er faktisk Ticketmaster. Ellers så kan man gå ind på andresbo.dk, der er direkte link til alle husene. Det skal du selvfølgelig gøre. Ifølge min gamle nabo, så kan jeg love dig for, at det bliver den bedste aften, du har haft i dit liv. Han kan overhovedet ikke lade det ligge. Men mens jeg har dig, Andreas Bo, der er en anden ting, jeg skal snakke om. Vi laver begge to noget, der hedder Krejlerkongen. Ja. Og det gør vi på TV2 Fri og TV2 også. Det bliver gennemsendt på TV2, ikke? Ja. Super populært program. Folk elsker det. Rigtig, rigtig mange ser, ikke? Ja. Og vi skal lave mere af det? Ja, vi skal i gang med sæson 13 nu, ikke? Altså, vi har lige optaget sæson 12. Ja. De er faktisk, as we speak, i gang med at optage... Jeg kan huske, at jeg har været der nogle gange. Ja, det ved jeg, men ikke i dag, vel? Nej. Og hvad hedder det? Og så skal vi i gang med sæson 13. Ja. Det er jo fuldstændig vanvittigt. 13 sæsoner af det her program. Ja. Hvorfor er det så populært? Ja, det skal jeg jo ikke kunne gisne om. Jeg har en tro på, at det er et stille og roligt, lille Otto Leisner-agtigt format, hvor en kendt vært har 2 kendte holdkaptajner, som så har en kendt gæst vært. Ja. Og det er altid altså en klassisk format. Der er masser af noget af det bedste tv, jeg ved, det er jo de engelske formater, som har den opstilling, altså QI og så videre, ja. Synes jeg er de bedste programmer. Og så tror jeg egentlig, at programmet er så populært, fordi vi startede der på ryggen af den der af krisen faktisk, kiggede tilbage i 7-8 stykker der, hvor man vidste, at der var sådan, det ville være populært, folk var på røven, hvad gør man så går man på loppemarkeder. Og det vil sige, at der er en interesse for det der med, hvad er sådan noget værd. Det er der jo mange ting, der har. Men det, jeg har, det hedder gameplay, altså spillet i det, er faktisk ret spændende. Altså, hvor åndssvagt det end lyder, så er det ret spændende. Det er pisse spændende. Ja, og vi tager selv i, du har været med mange gange, og du og jeg, vi har konkurreret mod hinanden mange gange i det, og man sidder der og har lavet, jeg regner ud forleden, at jeg har været med 100 gange eller sådan et eller andet, og man sidder og tænker, stadigvæk, så synes jeg, det er sjovt at tæve Brian Mørk,
og i en kamp, der handler om et lærerskebær, om det koster 200 kroner eller 400 kroner. Det er mærkeligt. Det er så imponerende. Men det er så skidespændende, og vores gæster elsker det, fordi for en gang skyld er der et format, hvor de ikke skal have en strusfyr op i røven og sige gok, gok, eller sjov dyrelyd, eller et eller andet. De skal bare være med, og så skal de lege en selskabsleje, som er fuldstændig uforpligtende. Og selvom den er lyder kedelig, så er den virkelig sjov at se på. Og så er det et meget fast publikumskare, vi har, som synes, det er enormt interessant at se det igen og igen og igen. Og jeg tror, en af forårsagerne er også, at det er folk som mig og dig og Anne-Grethe Bjarup Riis og Lise Bostrup og Brian Løkke og sådan noget, der ikke har nogen fjerneste anelse om, hvad kunst er og hvad antikviteter er den slags. Det er en kanon forudsætning. Ja. Altså, ikke for at rose os og så videre, men jeg, det var mit firma, der ligesom fandt på programmet i sin tid. Og så har jeg lavet det sammen med STV. Det var min gode ven Carsten Kolding, som opfandt programmet. Så det vil sige, at jeg har fra starten været med til altså, det er jo ikke et decideret comedy-program. Det er det overhovedet ikke. Ja, der er en del comedy med i, skal lige sige. Men netop fordi, at jeg har været meget sådan på at sige, nej, jeg vil have, at det ikke skal være et nørdet program. Det skal være sjove og gode mennesker, som jeg holder i mine gode kolleger, som er med i programmet. Og det betyder, at for det første er Lasse Remmer jo en fremragende vært, men det betyder også, at vi hele tiden har et sjovt pingpong, og det er sådan, ligstallet er sgu faktisk forholdsvis højt, altså, på det program. Ja. Og det er, altså, vi klipper en halv time fra i hver eneste udsendelse, fordi vi sidder og egentlig har det meget, meget sjovt ud over det. Ja, det vil sige, det er næsten skam, vi bliver klippet fra, for det er der, vi har det rigtig, rigtig, rigtig skægt. Jeg er helt enig, men det er jo fordi, det er på en livsstilskanal, hvor det er spillet, det handler om. Men jeg er stensikker på, at det, at der er så mange komikere simpelthen med og skuespillere, er med til at gøre det til et sjovt og begavet program også. Og så er det helt imponerende og morsomt at være med i også. Det er helt utroligt. Jeg har aldrig været med, oplevet noget lignende. Og så efter så mange programmer, hvor man plejer at kede sig efter et stykke tid. Det gør man ikke med rettergangen. Det er helt mærkeligt. Jamen, det er ikke vildt. Og det er det, man... Altså, normalt, når man har været på arbejde på tv-optagelse, så er der pauser sådan en dag, og så er der det ene, og så er der det andet, og så skal man lige, den skal lige tages om, og okay, lige sige det der igen, og så videre. Og så er man træt. Ja. Jeg kan tage ud og være en dag på Grejlerkongen, og så kan jeg gå hjem og have lyst til at spille en teater. Altså, det er på ingen måde udmattende. Det er simpelthen så fedt. Altså, det er mere end en fuld arbejdsdag, men det føles ikke sådan. Slet. Det er helt utroligt. Nå, men i hvert fald, så skal man skynde sig at købe en af de resterende billetter til Skarp, som stadig bliver spillet rundt omkring i landet. Tag dine venner og fjender og familie i hånden og køb en billet til Andreas Bos Skarp. Og så se Krejlerkongen sæson 12, som vi filmer nu. Og sæson 13, og til den tid nummer 29. Ja, sæson 29. Det stopper aldrig. Det tror jeg heller ikke. Det er simpelthen, det er, vi bliver pensioneret med det. Det satser jeg på. Jeg er ikke sikker på, at jeg overlever helt til sæson 29. Men det skal man gøre, og så vil du til at have en lille kort pause. Vi har nemlig en til gæste, Andreas. Kan du blive hængende? Det kan jeg sagtens. Perfekt. Vi ses om den. Og må jeg ikke lige sende et ekstra dybfølt skud ud til alle, der donerer til Brian Mørk Show podcasten. Det har jeg altid været glad for. Det rører mig dybt, at I gider betale for podcasten, men i øjeblikket er det vigtigere end nogensinde før, fordi regeringen har aflyst alle julefrokoster. Og det betyder, at ikke bare min, men alle mine kollegaer, alle stand-up-komikers indtægt, og det kommer til at lyde ret voldsomt, men op til en tredjedel, til en hel halvdel af en års indtægt for en stand-up-komiker, bliver tjent i november-december måned. Og det betyder altså, at vi er en hel del mennesker, der har fået helt op til en halvering af vores års indtægt. Og det er ret voldsomt. Og det betyder faktisk, at de næste to måneder, ja, sikkert længere frem, så er Brian Mørk Show den eneste indtægt, jeg har personligt. Og ja, det betaler jo selvfølgelig ikke engang husleje, men det betyder bare, at jer, der donerer til podcasten, altså dybfølt tak til jer. Det er simpelthen, ja, du ved, så kan jeg betale vand eller elektricitet, du ved, en af de der ting. Og det er simpelthen bare, det er en redningsplanke. Så jer 3-4%, der donerer, I er redningsmænd. Tusind tak. Altså forbundne hjerte, tak til jer. Og så angående donationer, er der en lille ting, jeg er blevet gjort opmærksom på af en af vores lyttere, og det er, at dem, der donerer under 5 kroner, og det er altså en hel del, altså stadig tusind tak til jer, det er sødt af jer, men han gjorde mig opmærksom på, at hvis man donerer under 5 kroner, så er det faktisk ikke mig eller Brian Mørk Show podcasten, der får pengene. De går til, jeg ved ikke, hosting, tror jeg, og til banken, der står for pengene. Fordi at når det er under 5 kroner, så er beløbet så lille, at det ikke når frem til Brian Mørk Show podcasten. Og der er nogen, der donerer 2, og der er nogen, der donerer 3 og 4 kroner. Og det, altså, så kan I lige så godt lade være.
medmindre I gerne vil støtte banken. Hvilket også selvfølgelig er sødt af jer. Men hvis I donerer under 5 kroner, så lad være. Ja, eller donerer 5 kroner i stedet for. Så får jeg i hvert fald et par øre ud af det. Eller en tier, for den sags skyld. Men hvis du donerer under 5 kroner, så sæt det lidt op, eller lad helt være. For det hjælper ingen. Men stadigvæk tak. Det er stadigvæk, flink af dig at gøre det. Tak for det. Og skal vi ikke lige kigge på kalenderen? Fordi nu hvor vi ikke, eller hvor jeg ikke, har nogen julefrokostjobs, som jeg ellers normalt plejer at leve af, så har vi i rent panik og glædelig panik lavet en aftale med Toppers i Kolding. Og det er jo et sted, hvor vi har været mange gange før, og vi elsker at optræde. Vi har været der en gang om måneden i lang tid, og vi er jo allerede tilbage igen her den 5. torsdag den 5. kan det passe, med Brian Lykke og Kasper Nielsen. Og sidenote, Brian Lykke og Kasper Nielsen har lige vundet årets radiosatirepris for deres lille projekt Radio. Det er dygtige gutter, og dem dukker jeg altså op med på Toppers i Kolding torsdag den 5. Det er næste uge. Men derudover så har vi også arrangeret det sådan, at vi i november og december laver nogle flere jobs. Nogle flere Brian Mørk Show Lives. Og så kan man jo, hvis man er gået glip af en julefrokost, tage ned og se dem. Det bliver, du ved, fede aftener som sædvanligt. Jeg har ikke engang fået sat holdene endnu, fordi det var noget, vi fandt ud af i går. Eller i forgårs. Det kommer jeg på, hvornår du hører det her. Det kan også være, det var en måned siden. Eller 600 år siden. Hvis du hører det her ude i fremtiden. Men i hvert fald så har vi arrangeret, at vi på Toppers i Kolding laver en flere shows, som jeg plejer. Lad mig sige det sådan. Et par stykker i november og et par stykker i december måned. Og kig på deres kalender, eller følg med her. Jeg har jo nok tænkt mig at fortælle om, hvem der kommer med på holdene hen ad vejen. Men det tror jeg, det var det. Kan du have din pose? Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Vi har lige haft besøg af Andreas Bo, og det har vi teknisk set stadigvæk. Hej, Andreas Bo. Hej. Vi har snakket om, at man skal købe en billet til dit show Skarp, der stadig kører rundt omkring i Danmark. Og jeg siger lige igen for 6. og 7. gang. Det bedste show, Andreas Bo nogensinde har lavet. Men vi har fået en ny gæst, og det her, det er en helt anden boldgade. Det er aktuelt, tror jeg, roligt, man kan sige. Velkommen til dig. Ja, tak skal du have. Skal vi lige starte med at få dit navn? Jo, jeg hedder Benjamin Jensen. Benjamin Jensen? Ja. Benjamin Jensen? Ja. Eller Benjamin Jensen? Ja. Med en. Så Benjamin. Benjamin Jensen. Velkommen til. Tak. Men jeg siger bare Benjamin, ikke? Ja, det kan du gøre. Ja, tak. Velkommen til, Benjamin. Ja. Det jeg ved om dig, det er, og det her, det er for uroligende, og det kan godt være, at vi to kommer til at gå på kant af hinanden, men du tager offentlige transportmidler. Ja. Når du skal fra A til B. Ja. Eller til andre, altså CD og de andre bogstaver. Og i modsætning til dine medpassagerer, yep. Og nu skal Andreas, det er godt, at der kommer til at provokere dig en lille smule, eller også gør det ikke. Jeg har paraden oppe, vil jeg sige. Ja, ja. Det kan jeg sige. Du nægter pure at tage en maske på. Ja. Jeg får det dårligt bare at snakke om det. Du får dårligt, altså bare ved tanken giver dig. Ja. Jeg er nok nødt til at spørge helt hurtigt, hvorfor vil du ikke have maske på i offentlig transport? Jeg vil starte med at sige, det har ikke noget med sundhed at gøre. At du ikke gider? Ja, jeg gider bare ikke. Nej, men doven, eller er det dovenskab? Jeg er doven, men jeg er også grim med maske på. Men det kan man vel ikke se, hvis du har... Altså... Jo, masken gør mig grim. Det forstår jeg ikke. Men nu kan lytterne jo ikke se dig. Jo. Nej. Det kan okay. Lytterne kan ikke, det er jo audio-medie det her. Lytterne kan ikke, vi er ikke fjernsynet. Så lytterne kan ikke se, hvordan du ser ud lige nu. Okay. Så det er kun folk, der kender Benjamin Jensen, der ved, hvordan du ser ud. Ja. Jensen. Ja, Jensen. Benjamin ja. Jensen. Ja. Der ved, hvordan du ser ud nu. Jeps. Og du mener, når du tager en maske på det der ansigt, jeg sidder og kigger på lige nu, ja. Så bliver du simpelthen grimmere af det. Sygt grim. Så det er sket. Og mærkeligt egentlig. Det har jeg slet ikke forestillet mig. Nej, jeg ved ikke, at der er nogen, som, hvor man siger, at hvis de har et godt udseende, altså virkelig er pæne. Ja. Jeg tænker, det er fordi Benjamin Jensen måske er lidt i kategori med sådan som Brad Pitt, hvor man tænker umiddelbart, så siger man, der er ikke nogen grund til, det er ligesom at gå hen til Picasso og sige, det er udmærket, men kan du lige ændre de der par streger der? Det gør man ikke, det er et mesterværk. Brad Pitt er det samme. Ja. Folk har nævnt mig i samme kategori, men det er meget tydeligt at sige, nu sidder vi her i studiet med Benjamin Jensen, og kan sige, det kan jeg også kan sige, hvor simpelthen en maske går ind og siger, ev. Ja. Altså, det er why change the perfect? Er det rigtigt? Det er simpelthen, fordi du er så flot. Hvorfor ændrer du et winning team? Du er meget, meget flot. Ja. Det er helt det er fortryllende næsten at sidde og kigge på det her, ikke? Men der er jo et sundhedselement i det. For alle andre er der ikke det. Altså, udover at du ikke gider have en maske på for at skjule dit ansigt, så er der jo... Er der ikke en risiko for dine medpassagerer? Der er klart en risiko også, fordi at jeg er smittet. Du har corona lige nu? Ja. Ja, det er så vildt indikeret at høre. Det her studie er ikke så stort. Ja, sådan det. Hvor vil du fra, at du har en corona? Jeg er blevet testet. Hvornår? I dag. Og den var positiv? Ja. Ja? Mm-hmm.
Og, jeg har haft det i hele perioden. Ja, du har haft corona i mere end halvt år nu. Hvad gør du, hvis der er en periode, hvor du ikke har det, for at få det igen? Altså, der går jeg så ind. Jeg har en samling derhjemme. Okay, du har også det med Vira liggende. Ja. Okay. Hvordan opbevarer du corona derhjemme? Host i glas. Og så har du så du samler, du hoster ned i glas, og samler du så lige lidt film, køkkenfilm herover eller noget. Og så hvis du har det for godt på en periode, så går du lige an. Tag en tår. Hold da. Må jeg spørge om, hvorfor? Fordi. For det er jo svært for mig at forstå som ganske almindelig menneske. Det kan jeg godt forstå. Og det er også et spørgsmål, jeg får tit. Ja. Men. Ja, det kan jeg forestille mig. Er du klar over. Nu har du ikke kendt mig særlig længe. Nej. Men da jeg gik i folkeskole. Ja, der, så lang tid har jeg ikke kendt dig. Nej, og det er Andreas, du heller ikke. Det har jeg, der fandtes corona jo heller ikke, antager jeg. Det gjorde det ikke. Nej. Hvor længe siden du gik i folkeskole? Vi ved ikke, hvor gammel du er. 15 år. Og så du er forholdsvis år? Jeg er 29. Du er 29? Ja. Ja. Der var jeg altid. Så du gik ud af skolen som? 12. 12-årig. 12-15 år. Ja. Det var tidligt, ikke? Ja. Men man havde heller ikke brug for så meget skolegang dengang. Nej. Fordi der var ikke arbejdsløshed. Og jeg havde ikke. Og jeg er så smuk. Og køn og klog. Du er så flot, ja. Du er køn og klog, ja, okay. Det er fandme en heldig kombination alligevel. Ja, ja, det skulle jeg tro. Tænker måske også, nu ved jeg godt, du har stillet spørgsmål, men jeg tænker også, at det, selvom du har corona, så det der med, at du spreder smitte, ja, måske, men du spreder også glæde ved dit udseende, altså ved det ansigt, som du ikke skal dække til i bussen og tænker, er vi ude et regnestykke her, der hedder, kan det egentlig ikke godt altså sige, ja, så er der nogen, der får lidt corona, men de får fandme også en god dag, lige snart du træder ind i bussen. Så man kan sige, på trods af det, kan godt være, de bliver dårlige, men deres livskvalitet stiger. Hvis præcis, det er livskvalitet, vi er oppe i. Men det forklarer jo ikke, hvorfor du har et behov for at føle dig syg med corona. Hvorfor ikke bare grund at være rask og være flot? Det var jo med folkeskolen der, ikke? Ja. Jeg var altid den, der ikke havde det, de andre havde. Makes sense. Ja. Så det er simpelthen, det er mit motiv. Så når du ved, der ikke er ret mange mennesker, der har corona, så vil du gerne have det? Ja. For det er specielt? Det er det. Men okay. Sådan har du det så ikke med mundbind, kan jeg forstå. Nej. Det har alle andre, men alle har det. Det vil du så ikke have? Nej. Nå, men det giver jo meget god mening, for det er for populært simpelthen at have mundbind på. Det er det. Men hvad er symptomerne? Jeg har jo ikke selv haft corona. Og jeg har lige været med i sådan en national test, hvor man skulle tjekke, om jeg havde fået antistoffer. Til corona. Og det havde jeg ikke. Nå. Hvilket betyder, at jeg har ikke haft corona på noget tidspunkt. Mm-mm. Så hvad er dine symptomer på corona? Og et halvt år kan du have været ret mange symptomer igennem, kan jeg forestille mig. Jeg har været alle igennem. Og hvad er det? Hvor mange er det? Man bliver højere. Det er ikke så mange, der ved. Måske hvad? Man bliver højere. Ja. Altså, fysisk. Gør man det? Ja. Ikke euforiseret. Jeg tror, vi snakker centimeter. Ja, centimeter. Ja. Hvad bliver simpelthen højere af det? 5-10 centimeter. Ah, 10 centimeter højere. Ja, altså en centimeter om måneden, ikke? Men er det muligt, at... Det er faktisk rigtigt. Ja. Men er det et officielt symptom, eller er det bare noget, der sker for dig i den periode? Det er ikke det, jeg snakker mest om. Nej. På pressemødet. Nej, det er det med mester smagsløgn og sådan noget, ikke? Ja. Men der er ikke nogen, der har spurgt om det. Nej, men du er simpelthen blevet 10 centimeter højere. Ja. Ja. Og hvad mere? Jamen, så er jeg også... Ulf Pilgaard er faktisk den første corona-patient herhjemme. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er faktisk ham, jeg blev smittet af. Ja. Du blev 10 centimeter højere. Hvad ellers? Jamen, så... For vi andre kender jo, at man kan få lidt kriller ondt i halsen og den slags, og åndedrætsbesvær, man kan dø af det. Ja, det gider jeg ikke. Nej. Du blev højere, og hvad mere? Jeg vil kun have de unikke. Jamen, det er unikt at blive højere, så, ikke? Ja. Hvad mere? Så har jeg lært at snakke tyrkisk. Det er da ikke rigtigt. Jo. Tyrkisk? Ja. Men er det ikke bare under de 6 måneder, hvor du har været hjemme, og du har lært det? Jo. Jeg er tærpet. Ja, det er ikke... Det havde ikke noget at gøre med corona. Nej, egentlig. Nej. Det er ikke symptom på corona. Nej. Du har bare lært det i løbet af de 6 måneder. Ja. Tillykke med det. Tak. Men jeg snakker mere om de fysiske symptomer på corona. Hvad har du der? Jamen, mit ene øre falder af. Hvad er det for lært dem? Det kan du ikke se. Nej, for du har det der sådan så halvlange hår der. Ja. Jamen, jeg kan lige prøve at løfte op en gang. Ja, det er ikke det. Nej, det er så ikke det. Når det er heller ikke det. Ja. Nu er jeg i tvivl. Ja, du havde 3 ører, simpelthen. Ja, jeg havde 3 ører. Og jeg har tabt det ene. Og det var da en god udvikling. Ja. Og det var tillykke med det også. Det gik jeg faktisk også efter. Så nu hører du bare normalt, hvor du før hørte virkelig, virkelig godt. Ja, det hørte sygt godt. Hvor sad det ørehænde? For det må da have skæmmet det der sådan skønne ansigt. Jamen, det sad i nakken. Nå, okay, så man kunne ikke se det. Nej, okay. Ligesom folk har øjne i nakken, så havde jeg et øre. Ja. Og så du har stadig 2 øjne foran. Ja, stadig. Ja, altid. Så du blev 10 centimeter højere, du lærte tyrkisk, og det har ikke rigtig noget med sygdom at gøre, og du har mistet de 3. øre. Ja. Og det er jo indtil videre positive symptomer, alle udviklinger. Har du haft noget negativt? Åh, ja. Jamen, jeg har mistet min lugtesans. Om det er det, som mange mennesker... Ja, men ikke helt på samme måde. Er det ikke? Jeg kan ikke dufte gule ting.
Så det kunne fx være... Selektiv lugtesans. Ja, der, okay. Så det kunne fx være en... Citronen. Jamen. Solen. Du simpelthen ikke lukke solen mere. Kan du ikke det? Nej, det kan jeg ikke. Og det må, dit liv er blevet færdigt på det punkt, så. Og der vil jeg sige, det er jo nærmest. Så må du da være berettet til mellemstedet ved pension nu. Fordi hvis man ikke kan lukke solen, hvad fanden skal man... Altså, hvad, jamen, Brian, hvad skal man så leve for? Stå op om morgenen og sige... Ja. Oh, ja. I love the smell. Ja, men du har ret. Fresh sun in the morning. Ja, så vi ved, der er solen, og der er citroner og den slags, ja, så det kan være en... ja. Eller, jeg ved ikke, hvad... Og så er der vel ikke flere gule ting, tænker jeg. Så du har ingen anelse om, at jeg faktisk har en banan i lommen? For det vidste... Det, er også gul, ja. Den er også gul. Jeg kan ikke godt se. Jeg kan se den, men... Du kan se den, men okay. Ja. Du vidste det ikke, før du så den. Okay. Du troede, det var noget andet. Ja. Ja. Tror man kiwi. Ja. Så, men der, synet er et fejl, ikke noget? Ja, lidt så. Okay. Du kan simpelthen, altså okay, du kan ikke, du kan tale tyrkisk, du bliver højere, ja. Og du har mistet et øre, ja. Og mistet selektiv lugtsans, ja. Og du kan ikke kende forskel på en kiwi og en banan. Det er sådan set, det er de ting, der er. Ja, ja. Og det er jo ikke nogen af de der sådan, symptomer, som vi har hørt om fra sygdommen. Men du har ikke været i fare, du har ikke været sådan helbredsmæssigt ved at dø eller noget som helst. Du har ikke været i livsfare på noget tidspunkt. På seks måneder med sygdommen, ja. Det er lang tid jo, ikke? Det er svært at sige, ikke? Fordi jeg... Er det svært at sige, om du har været i livsfare på noget tidspunkt? Ja, der var et par uger, hvor jeg sov. Altså, hvor du var i koma? Ja. Ja. På sygehuset? Ja. Ja. Og det ved jeg ikke, altså... Var det på en corona-afdeling? Ja. Ja. Hvor du fik kunstig ilt og medicin og den slags? Jeg fik, ja, kunstig ilt. Ja, ja. Var det... Det findes simpelthen kunstig ilt. Ja. Ja. Okay, hvordan fremstiller man det? Ja, jeg er jo ikke kemiker. Nej. Så det kan jeg jo ikke svare på. Det er vel sådan noget, de har derinde. Ja. De kan vel lave kunstig ærmelige ting, kan jeg forstå. Ja, jeg tror også, kunstig guld har man forsøgt at lave mange år. Ja, det kan man. Det er vel lykkes på et tidspunkt. Oh. Ja. Så du har været i livsfare? Ja. Ja. Okay. Det kan så, jeg godt se. Men se, nu virker det jo farligt, ikke? Mm. Så pludselig er det jo farligt. Og så ved du også godt, at det er en farlig sygdom. Ja, hvis den er der. Ja, men du har ligget i koma med den i en måneds tid. Og har 46 positive test, men alligevel så stiller du spørgsmålet. Ja. Findes, jamen det kan, ja, men der kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre, fordi jeg fornemmer en konspirationsteori her. Mm. Hvad er den, efter din mening, hvad er, du siger, hvis det findes, ja. Fisker jeg rigtigt, når jeg siger, at der ligger noget bag det udsagn? Det tror jeg. Og hvad tror du så? At den ikke findes. Jamen, ja, men okay. Jeg tror, Andreas spørger mere, hvorfor har vi så alle de her... Hvorfor tror vi, den findes? Hvorfor har du testet positivt så mange gange? Hvem har så interesse i, at corona er der, hvis det ikke er der? Mig. Det er dig, der simpelthen står bag. Mm. Arh, du står ikke bag ved hele virusens udbrud, den slags? Det kan jeg love dig for. Men hvordan kan det lade sig gøre? Det var jo i Kina for et... Jeg ved ikke, om I kender det, for I kendte det. Kender I det der med, at der er lige en periode, hvor at man ikke bliver omtalt i medierne? Mm. Ja. Ja, det er nogle lange perioder, synes jeg. Jeg har ikke prøvet det, men jeg kunne forestille mig, at det vil være irriterende. Ja, jeg har prøvet det rigtig meget. Det er mest af tiden, faktisk. Ja, jamen, det er det, ikke? Det var lidt sådan, jeg havde det. Ja, at der var en lang periode, hvor du ikke blev nævnt i medierne. Ja. Ja. Men, Det er ikke nok bare at være lækker. Nej. Mere. Nej. Det, jeg kan godt huske den periode, hvor vi kørte så meget til Benjamin Jensen. Kan du huske det? Jeg synes faktisk, er det ikke det meste? Jeg tror faktisk aldrig, jeg har hørt om Benjamin Jensen. Er det ikke lidt... Okay, nu stopper det. Nå, men det... Nej, det tror jeg. Jeg tror, vi har hørt om Wuhan, og vi har hørt om flagermus og den slags. Ja. Vi har ikke hørt altså noget som helst om Benjamin Jensen. Hvordan starter du en... altså, det er jo så en falsk virus, ja. Som du ikke tror på at findes. Mm-hmm. Hvordan sætter man det i værk? Okay, nu siger jeg noget, du ikke kommer til at tro på. Det... Kan jeg næsten ikke forestille mig. Jeg kan forvandle mig. Nej. Så du jeg har engang været en smuk flagermus? Yes. Det kan jeg ikke. Det tror jeg på. Det er du faktisk ret i. Det kan jeg. Jamen, det tror jeg ikke på. Og den havde... Kan du huske den, Andreas? Flagermusen? Jeg kan huske flagermusen Benjamin. Ja. Det er jo et børnedæk. Og det kan jeg heller ikke huske. Flagermusen Benjamin er så godt afsted. Mm-hmm. Den kan du slet ikke huske. Jeg kan ikke huske det. Nå, det er en børnsang. Det er en klassisk børnsang. Mm. Halvdan Rasmussen og alt det der. Det var og det er, op, det er efter dig? Ja. Rabanden Rasmus og Flagmus. Ja, Rabanden Rasmus, kan jeg godt huske. Det er fuldstændig samme bog, der var den også i. Nå, for helge. Og bæltedyret Bimle? Baltasar. Jeg er gået glip af så mange af de historier der. Ja. Så du... okay, jeg har stadigvæk svært at tro på det. Kan du gøre det nu, for eksempel? Kan du... Jeg kan prøve. Og lave det om til en flagmus? Det var nemmere med tre ører, men jeg kan prøve. Nej, jeg kunne ikke. Jeg fornemmede det. Ikke? Hvordan gjorde du det? Jeg kunne bare godt jeg kunne se konturerne. Mm. Er det rigtigt? Se en flagmus, ja. Det kunne jeg. Kan du prøve at gøre det en gang? Vi sidder på samme side. Kan du ikke se det? Nej, Andreas. Nej, vi hørte en vind, men jeg vidste ikke, hvor den kom fra. Det var mig. Jeg kunne bare se billedet af en flag. Nej, det ved jeg godt. Det var sådan lidt kunstigt, jeg lavede det der. Men, men det, jeg tror også, du mangler lidt af fantasi, Brian. Mm. Jamen, måske er det bare sværere for dig, fordi du har corona. Ja.
er lavet om. Det kan jeg lige tænke, du måske mister din evne til. Jeg vil ikke sige, at Benjamin har corona, når det ikke findes. Det findes ikke. Nej, det er rigtigt selvfølgelig. Jamen så stadigvæk. Mm. Så du har opfundet corona, spredt den, altså spredt den, eller ikke spredt den, over hele kloden. Ja. Og bare for at folk skulle nævne dig i medierne. Mm. Ja. Og så er vi tilbage til det, Andreas han var inde på tidligere. Ja. Jeg kan ikke huske, at have hørt nogen nævne Benjamin Jensen. Mm-hmm. I forbindelse med corona på noget tidspunkt. Så det må have været en fiasko for dig, kan man vel næsten sige. Men nu er jeg her. Ja, du er i Brian Mærkshow selvfølgelig, ikke? Og man kan sige, det er jo så typisk politikerne. Lige så snart, nu er Benjamin Jensen ved at være der. Ja. Så tager de hinanden på låret, ikke? Ja. Ah. Det er hver gang. Ja, så det får holdt dig nede. Mm. Så de tager dit shine der? Det gør de. Okay. Ja. Har du ikke en fake historie? En niese, du har taget, altså som da du var 12 år gammel? Eller et eller andet historie, som du skal have gravet frem? En Benjamin Jensen niese? Jo. Ja, det vil jo ikke være incestuøst, men et eller andet. Ja. Vi har jo en historie fra fortiden, alle sammen. Det er rigtigt. Som du så kan lægge oven på hele det her. Ja, gud, ja, hvis du har krænket nogen på et tidspunkt. Præcis. Eller gud forbyde det, hvis du har været krænket af nogen. Åh, ja, det har jeg. Og det har du? Ja. Er det en historie, vi må få? En togkontrollør. Faktisk på vej herover. Blev du krænket af en togkontrollør? Ja. I toget på vej herover? Ja. Hvad? Og nu skal vi passe på, Andreas, fordi det der med, hvem er det, der bedømmer, at det er en krænkelse, og er det en, du ved, er personen blevet krænket, og var det personens hensigt at krænke? Ja. Og det er, så, vi skal lige være på vagt i den her situation, hvor vi ikke kommer til at udstille os selv som værende, du ved, nogle MeToo-fjolser. Men jeg tænker bare på, nu kan jeg forstå Benjamin Jensen. Der kan man godt være lidt i tvivl om, Jensen, er det en talfart, du ved, en lille polyp-agtig ting, eller er det et navn? Der kan du have været udsat for en togkontrollør, som også har haft den samme. Ja. Har du en billet, jeg skal knippe? Ja. Ja. Var det det, der skete? Det var præcis det. Han kom og spurgte, om du havde en billet, han skulle knippe. Ja. jamen, kan... Og det synes jeg, for at være helt ærlig, det er en krænkelse. Ja, og det skete simpelthen på vej helt over nu her i dag. Jeps. Hold da kæft. Ja, det er selvfølgelig ikke rart. Ja, det ved jeg da ikke, det kommer an på, om man gerne vil have sin billet knippet. Ja, det ved vi så ikke, Benjamin. Var du interesseret i at få din billet knippet? Jeg var selv i gang. Så nu sidder jeg i toget og knipper din billet. Og så inviterer kontrolløren simpelthen til orgie. Hvor er det også ærgerligt. Og det var det sidste, du var interesseret, ikke? Hold da kære. Det har været en grim oplevelse, kan jeg forestille mig. Han var overhovedet ikke sur, du ikke havde maske på? Overhovedet ikke. Nej. Det var ikke det, han lagde mærke til. Mm-hmm. Han havde nok andre tanker lige der. Du sidder med sådan en lille frakke, der er en billet der. Så. Er det måske også en af grunde til, at de andre, du nævnte tidligere, passagererne godt kan blive siddet og være irriteret på dig? Mm-hmm. Kan det være, at det ikke udelukker har noget at gøre med, at du ikke har maske på, men at du sidder og knipper din... Det har ikke skænketanken. Din hjemmel, skulle jeg til at sige. Det er et eksempel. Jeg troede, det var på grund af masken. Ja, men det kan også være, at det er masken, selvfølgelig. Mm. Men det kan også være noget andet, selvfølgelig. Hvad laver du til navn? Jeg er håndværker. Hvad er det for håndværk? Det er VVS og murer. VVS og murer? Ja. Det er en klassisk kombination. Ja. Det er der mange, der... Så du er ansat i et firma? Ja. Hvad er det for firma? VVS og murning. VVS og murning? Ja. Og murmester murning? Ja. Det er hans efternavn, kan jeg forestille mig. Mm-hmm. Ja. Og han er også VVS'er og mur. Ja. Nå. Det er vi alle sammen. Vi er 37. Vi er 37 ansatte? Ja. Ja, men hvordan kan du... Du gik ud af skolen som 12-årig-agtigt? Ja. Hvad gjorde du så? Så tog jeg en HF. Du tog simpelthen... Ikke en folkeskoleeksamen, men gik direkte på HF. Ja, det kunne man. Ja. Adgangskrav var 7. klasse. Ja. Det er faktisk rigtigt, det er det på HF. Men vidste du på det tidspunkt, du havde interesse for både rørlægning og bygge mur, for eksempel? Overhovedet ikke. Nej, hvor kom det fra så? Jamen, det var et sidefag, man skulle tage. På HF? Ja. VVS og mur? Ja. Og muren, ikke? Ja. Ja. Vi var 37. Okay, er de alle sammen blandt andet simpelthen i firma? Ja, vi gik sammen. Utrolig historie. Ja. Det er utroligt. Så det er jo en uddannelse. Jeg ved, at Andreas Bo, du er uddannet her ekviperings et eller andet, er du ikke det? Yes. Og det er jo en rigtig gedigen gammel uddannelse, er det ikke det? Det er det, ja. Jeg har jo ikke selv en uddannelse overhovedet. Jeg gik i sproglig gymnasie og har ikke rigtig taget noget tidligere. Og det får mig til at føle mig en lille smule underdanig i forhold til over for folk, der har uddannelser. Mm. Og i det her tilfælde skulle jeg egentlig også have en underdanighedsfølelse over for dig, Benjamin. Ja. Men det føler jeg ikke, jeg har. Og jeg tror, det har noget at gøre med, at... og nu siger jeg det. Mm. Og du skal ikke tage det her ilde op. Du føles frygtelig. Og jeg kan forestille mig, det har noget at gøre med, at du... jeg har opdigtet en sygdom, siger du, der har ramt hele jorden, og at du knipper rejsehjemmel
i offentlig transportmidler. Ja. Så det her, det er jo ikke det, man normalt vil sige, var en god personlighedstræk. Mm. Tak. Nej. Altså, det er jo det er en kritik, vil jeg sige. Nå, okay. Det er jo en kritik af, at det her, det er jo ikke sådan, man burde opføre sig, kan man sige. Nej. Men hvad vil du gøre ved det? Kunne man spørge frækt tilbage? Jamen, det er jo allerede det, er bare det at svare frækt tilbage. Mm-hmm. Det er jo provokerende også. Okay. Så det er jo endnu et dårligt træk, kan man sige. Ja. Har du ikke nogen gode træk? Jeg er virkelig god til at stave. Nej, men personlighedstræk. Personlighedstræk? Ja. Jeg er god ved dyr. Hvor god er det? På en skala. Fra 1 til 10? 11. Ah. 10. 10 så. Mm. Og hvad indebærer det for eksempel? Og det, for 10 er det højeste? Ja. Så du er så god ved dyr, som man kan blive? Yes. Og hvad indebærer det? Hver gang jeg ser en hest, så siger jeg hej hest. Mm-hmm. Hvis jeg ser en ko, så siger jeg hej ko. Altså bare det at være høflig overfor ham? Ja, det er ja. Så du og så, jeg synes også at anerkende den. Mm-hmm. Jamen det er det. Ja, jamen, man går ned og siger hej hest. Ja. Mm-hmm. Men det er jo ikke det samme som at være god. Du kan jo godt sige hej hest og så lost den sønder sammen. Ja, det kan du sige. Så det er jo ikke. Men det gør jeg ikke. Nej, du lost dem ikke sønder sammen. Nej. Hvad er det værste du nogensinde gjort for et dyr? Jeg har spist en hest engang. Om det er, altså det var mange der har gjort. Det er jo. Jeg er levende, mens jeg red på den. Okay. Ja. Igen tænker jeg. Ja. Kan du? Det var en konkurrence. Jeg var i Bulgarien. Hvad hedder konkurrencen? På bulgarsk? Nej, det kan du ikke. Du har kun tyrkisk, ja. Ja. Man skal sige på tyrkisk. Ja, tak. Gør det på tyrkisk. Strasjlash lemojk. Eller hvad? Jo, strasjlash lemojk vos. Så du har lært tyrkisk med russisk accent under kæben? Ja. Det var da lige utroligt, ja, på 6 måneder. Bulgurgisk. Ja, og hvad betyder det på dansk? Jamen, det betyder, hvor langt kan du nå? Ja, og det er så, er det hesten, eller... Er det hvor langt hesten kan nå at ride, eller hvor meget hesten, man kan nå at spise? Begge dele, faktisk. Ja, ja. Det handler om at se, hvem når længst, mens man også spiser sin hest hurtigst. Ja, ja. Og jeg vandt. Og du rider på hesten i det tidspunkt? Ja, man skal ride på hesten, og så skal man spise af den mens. Og så gælder det om så langt som muligt. Aha, og hvor begynder man så at spise? I låret. Den har 4. Jeg tænker, det er faktisk ikke noget dårligt koncept, man siger, at du er ude af et transportmiddel, som samtidig er din madkasse. Altså, så kan man rejse langt. Ja, men det er også interessant nok, ikke? Fordi vi ved også, at han har noget, du ved, der er også noget seksuelt over transportmidler. Der er meget transportmiddel i dig. Mm-hmm. Men stadigvæk at starte med låret, det lyder som farligt, når en hest er i galop. Ja. Og besværligt også for det. Men det er reglen. Ja, man skal starte med låret. Ja, for hvis du starter med maven, så kunne du nå virkelig langt, ikke? Ja. Ja, det ved jeg ikke, hvor langt når man, når man begynder at bide i en levende hest. 27 km. Det var lige flot. Ja. Det er kraftet med langt. Det er herfra til Køge. Ja, herfra. Vi sidder nu i Køge. Til Køge. Mm. Det er så ikke helt mere, jeg forstår, men det er fint nok. På en hest er det? Ja, det er jeg selvfølgelig. Ja. Nå ja, det er en anden målstok. Det er ligesom en knop. Det er hestemeter, ja. Ja, det er det. Det havde jeg glemt. Der er hestekræfter, og der er hestemeter. Ja. Det havde jeg simpelthen slet ikke tænkt. Så du begynder, man går i gang. Ja. Hvor mange er der med i sådan et løb der? 37. 37? Ja, det er en firmatur. 37 murer, der lige ved starten af. Og så... Jeg vil bare gerne sige, Brian, jeg kan faktisk godt blive her lidt mere. Kan du det? Ja, fordi jeg tager bare heste. Jeg tager bare heste. Du har fået lidt længere tid, ja. Præcis, ja. Jeg er kun 27 kilometer. Det er jeg simpelthen så glad for. Ja. Men må jeg ikke lige høre dig engang. I er 37, der starter samtidig. Mm-hmm. Bang, pistolen lyder. Yes. Heste. Ja, pistol og pistol. Det var ikke pistol? Nej. Det er en slangebøsse. Det er jo lydløse. Mm. Ja. Så hvornår ved jeg, hvor jeg skal starte? Man kigger. Okay. Så I kigger på en mand med en slangebøsse. Mm-hmm. Og når han slipper slangebøssen, så er der i gang. Ja. Så er det bare galop. Altså skyder han slangen, eller kaster han bare ned på jorden, eller hvad gør han? Kaster den. Han ligger bare på jorden. Når han slipper slangebøssen, det er faktisk ikke noget dårligt startsignal. Og det at slippe slangebøssen, fælde det afsted. Det er meget bedre, end det at lyde startskud. Og det at ryger bøssen, og vi er afsted. Så I går afsted. Afsted, 37 mænd på heste, galop, ja. Og du, det første, du gør, det er at kaste over låget på hesten. Mm-hmm. Det er jo lidt af en atletisk manøvre, ikke det? At hænge sådan nede på siden af hesten og begynde at gnave. Hvor langt når du så på 27 km? Og der mener jeg ikke distancen. Nej. Hvor langt når du i hestespisningen? Der er kun hovedet tilbage. Så du sidder... Du gennemfører simpelthen de sidste meter på en nakkekotelet, der som er uden ben. Ja. Så på 27 kilometer. Har du spist den hele hest? Det er faktisk... Hvad hedder de der dyr, som har en hestekrop og en menneskehoved? Hvad hedder det? Kentaur. Kentaur, ikke? Ja. Det er faktisk en omvendt kentaur. Ja, eller hvad er det? Der er kun...
der er et hestehoved og resten en menneskekrop. Ja. Det er jo faktisk imponerende. Hvor meget af de 27 kilometer var dig, der løb med et hestelig i armen, du spiser? Cirka. De sidste 10. 10 kilometer alligevel. Ja. Det er altså også noget. Hold da kæft, det er en frygtelig historie, det her. Ja, det er. Og det er ikke noget, du dyrker så tit. Nej. Men jeg er den bedste. Ja. Men her igen er jeg nødt til at sige, det er lidt på falderæbet det her, men jeg er nødt til at sige, det her tyder ikke på, at du er så god mod dyr. Fordi det der med at spise en hest levende, der ikke har gjort dig noget, det ville nogen sige var et grusomt dyrmishandling. Ja, men de har selv valgt det. Hestene har meldt sig. Det har de selvfølgelig. Det har de. Det er der, hvor de rækker fingrene op. Hvor er det nu, det foregår, at de melder sig til det? Hestevældning. Ja. Prag. I Prag? Jamen, hvordan foregår det? Jamen, hvordan? Nå, hvordan? Ja. Jamen, man har en masse heste. Hvor mange heste er der, siger jeg? 314. Det er mange heste. Det er mange heste. Ja. Det er ikke alle sammen, der gider. Så bruger 37. Man skal bruge 37. Og så først så spørger man, det siger man hvem har lyst. Det siger man, hvem har lyst til hvad, eller siger man, hvem har lyst? Hvem har lyst. Okay. Det er, okay. Altså, det er en god start. Ja. Og så kan man altid vælge og sige, mig, og så er man sådan, hvad er det, jeg skal? Ah, der får du de første 10. Ja. Og så bagefter så spørger du lidt over, hvem har mere lyst, spørger du så. Altså, hvis de ikke bare har lyst, ja, men endnu mere lyst, okay, så venter de med at svare. Og så, der får du 10 mere, ikke? Ja. Okay. Så mangler du 17. Og der er 7 af dem, de bliver udvalgt på manke. Mm-hmm. Hvem mangler manke? Så okay, ikke du får hår i munden og spiser. Så man kan sige, det er, der har de ikke selv valgt det, for eksempel? Nej. Altså, det kan være nogen. Så det dyrplejer ikke mod i hvert fald 7 af dem? Nogle klipper sig, inden de kommer, ja, for at være sikker på valget. Og så er der de her 10 tilbage, og det er, jeg kan lige sige som det er, det er rent tilfælde. Det er igen rent tilfælde, men bare tager 10 tilfældige heste. Det er tilfælde. Det er en pokerturnering, der bliver afholdt. Mellem hestene? Ja. Ja. Hestene kan vel ikke. Nej, så det er rent tilfælde. De kan ikke se poker, for de kan jo ikke holde kortene, tænker jeg. Så det er spiller med åbne kort. Ja. Så det er helt tilfældigt bare at vælge 10. Ja. Egentlig vælger man bare tilfældigt 37 heste, kan man ikke det? Jo, ja, ja. Så det er ikke heste, der er med sig selv, og det er dyrplageri. Ja, men det er en af de mindst sete programmer. I det mindste, ikke? Ja. Ja, i det mindste. Her til aller sidste vil jeg spørge. hvordan kommer det til at gå med alt det her corona, hvis det er dig, der står bag det? Hvad er fremtidsplanerne? Vi er nogen, der skal ud og optræde den slags, og har lidt problemer med det, faktisk. Okay, det vidste jeg ikke. Det, jamen, det må du simpelthen ikke klare. Nej, det må jeg sgu undskylde. At det er en lille stopklods for nogen af os. Ja. Men er det en ting, der er kommet for at blive? Nej. Okay. Jeg trækker det tilbage. Det var, okay, det var bare en dårlig joke. Eller det var det jo ikke engang. Det var det ikke. Eller har du fået en ny og bedre joke. Idé? Altså, hvad bliver det næste, du kommer med? Næsten ikke afsløre det her. Men kan du ikke prøve det alligevel? Lidt. Det kan godt. Lidt. Som det allersidste, vi gør i dag, kan du så ikke fortælle os, hvad kommer der fra Benjamin Jensen i fremtiden? Juleaften. Ja. Hver måned. Juleaften hver måned. Mm. Ja. Jamen det er jo, altså det kan man jo godt ved. Ja, eller mere sådan stressen, julestressen. Nå, ikke selv juleaften. Ah, nej. Nå, julestress, ja, hver måned simpelthen. Ja. Hold da kæft. Hver måned skal du købe ind til 14 mennesker. Ja. Hvad gør man så? Fordi det er jo sådan i øjeblikket, at julen starter 3 måneder før. Mhm. Vil man så starte 3 måneder før, så den jul, som først er om 3 måneder, ja, og så har du sådan set afholdt 2 jule? I hver måned? Ja. For hver måned skal man starte 3 måneder før? Ja. Hold kæft, det lyder stressende. Det er stressende. Ja, det er jo sindssygt stressende, for det der med, at du har altså 42 julestress oven i hinanden. Mm-hmm. Ja. Shit, Moses, det lyder værre end corona, jo. Det er sgu godt fundet på, ja, synes jeg. Hvad kommer det til at hedde? Craziness. Eller, jeg arbejder også med en anden titel. Ja, hvad er det? Craziness. Crazy Nisse, ja. Ja. Ja, ja. Det lyder igen ganske frygteligt. Er der nogen måde, vi kan stoppe dig på? Kan vi på en eller anden måde gøre en ende på dig i det her kælderlokale? Ja. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Mig og Andreas skal godt kvæle dig. Bede om at lade være. Jamen, så vil jeg gerne bede dig om at lade være. Det skal jeg gøre. Du skal aldrig nogensinde gøre det igen. Det gør jeg ikke så. Og skal være helt ærlig, mm-hmm, jeg synes ikke, du er så flot. Okay. Så, men i lige måde. Hvad? Jeg synes ikke, du er særlig sjov. Andreas er sjov. Og flot, eller og flot også, eller, eller kun. Du får mine egenskaber her. Okay. Så, jeg ikke, så vil jeg faktisk gerne blive med mundbind. Så jeg er heller ikke sjov, siger jeg. Nej. Så jeg er ikke flot, og jeg er ikke sjov. Nej. Hvor kommer det herfra? Har du nogensinde set mig optræde? Det hedder Henrik. Er det Henrik? Mm-hmm. Ah, han prøver mig ikke om. Nej. Nå. Men frygteligt med dig. Du skal stoppe alt dit sygdomsværk. Slap dig af. Og folk derude, det viser sig, at corona bare er en prank, mere eller mindre. I behøver sikkert tage på vare. Alle dem, der ligger og dør nu. I skal bare rejse op og gå about your lives, fordi det er åbenbart bare en prank. Fik jeg. Så skal man, når I er blevet raske fra den corona, I ikke har, så skal I gå ud og købe en billet til Andreas Bo's Skarp, det sjoveste show, han har lavet endnu. Og så skal I se Krejlerkongen til den lyse morgen fra nu af. Benchwatching.
er benchwashing. I skal sidde på en bænk og se det. Ja, skal I. Det er faktisk den bedste måde, og det skal være en genbrugsbænk. Og så skal jeg som kunne have det i en pose. Kan jeg have det? Og tak til jer to. Hej. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.